Mælk har spillet en central rolle i menneskets ernæring i tusindvis af år. De tidligste beviser for mælkeproduktion stammer fra begyndelsen af landbruget i Mellemøsten og Anatolien. Her skal vi helt tilbage til forhistorisk tid, ca. 10.000 år før Kristi fødsel. Mennesker begyndte at domesticere kvæg, får og geder og udviklede evnen til at udnytte deres mælk. I oldtiden, ca. 3.000 år før Kristi fødsel, i Mesopotamien og Egypten blev mælk og mejeriprodukter som ost og smør vigtige fødevarer. Oldtidens mennesker fermenterede mælk for at lave yoghurt og ost, da frisk mælk hurtigt blev fordærvet. Grækerne og romerne brugte hovedsageligt mælk til osteproduktionen. I Romerriget var ost en vigtig del af kosten, mens mælk blev anset for at være en madvare for børn og syge. I middelalderen, fra år 500 til år 1500, blev mælk primært forarbejdet til smør og ost, da opbevaring af frisk mælk stadig var en udfordring. Også klostre i Europa udviklede avancerede osteopskrifter, som lagde grundlaget for mange af de oste, vi kender i dag. Frem til den industrielle revolution fra 1700 til 1900 blev mejeriproduktionen mere effektiv, og mælk blev lettere tilgængelig i byerne. Pasteurisering, som var opfundet af Louis Pasteur i 1864, forbedrede mælkens holdbarhed og sikkerhed. Fra år 1900 og frem så vi introduktionen af køleskabe og moderne pasteuriseringsteknikker, som gjorde mælk til en fast del af kosten i mange lande. Mejeribranchen udviklede nye produkter som skummemælk, laktosefri mælk og plantebaserede alternativer. I dag er mælk stadig en vigtig fødevare, men forbruget varierer globalt, og mange vælger alternativer som havre, mandel og sojamælk af andre sundheds- og miljøhensyn. Yes, og med de ord vil jeg byde hjertelig velkommen til den her episodes mælkepanel til Mælkedrengene. Velkommen til, drenge. Tak. Fedt. Ja. Vi starter med en kort introduktion. Jeg tænker, vi starter herude. Ja. Mit navn er Ludvig, og jeg har drukket mælk i 20 år nu. Og jeg vil sige, at min yndlingsmælk er nok enten letmælk eller sødmælk. Det kommer lidt an på humøret. Hvis jeg rigtig skal forkæle mig selv, så nok sødmælken jeg tyr til. Ja. Dejligt. Jeg hedder Vilfred, og jeg er 21 år. Jeg har drukket mælk i 21 år. Og ja, altså for tiden der er jeg jo virkelig en sød dreng. Jeg drikker sødmælk eksklusivt til alting. Om det så skal være i glas, eller i kaffen, eller på havregrynene. Men jeg må også bare være helt ærlig og så sige, at jeg har et helt særligt forhold til minimælken. For det er bare nemlig den mælk, som jeg er vokset op med, hvis man kan sige det sådan. Og altid har været der for mig igennem de hårde tider. Ja, jeg hedder Julius. Jeg har drukket mælk i 21 år. Og jeg har det faktisk præcis på samme måde som dig, Vilfred, med. Det har så været skummemælken for mit vedkommende, som har været vigtig for mig i mit liv, men også gået over til sødmælken nu, faktisk. Ja. Dejligt at høre. Ja, mit navn det er Marius, og det er jo sjovt, fordi det minder jo meget om hinanden. Jeg har drukket mælk i 23 år, og nok det meste af mit liv, især min opvækst, der har jeg drukket mest letmælk, minimælk. Lidt en blanding af begge. Og pt. Der er det meget sødmælken, jeg er på. Men ellers så er jeg nok den største fan af græsmælken. Ja. Som er klart min favorit. Det smager bare sindssygt godt. Ja, den er virkelig god. Ja. Jamen, jeg hedder Oscar, og jeg har drukket mælk i snart 21 år. Og min yndlingsmælk, det er helt klart sødmælken. Den økologiske, som vi har stående her. Ja, det tror jeg kan tale for alle, at det er vigtigt, at den er økologisk, og den har fået sine 3 hjerter. Og, ja. Altså, det er jo rigtigt. Det er jo sådan, det smager bedst. Men jeg må sige, at letmælken, den har også et bestemt sted hos mig, fordi den har jeg drukket i mange, mange år, inden jeg gik over til sødmælk. Ja. Og faktisk netop, hvad mælken har betydet for dig, Oscar, skal vi komme tilbage til senere, men vi starter faktisk over hos dig, Marius. Ja. Fordi du har jo også haft et spændende forhold til mælk, og især når det drejer sig om din intolerance. Så kunne du ikke tænke dig at tage os med på den rejse? Jamen, det er en meget ny ting, der kom omkring 17-årsalderen, hvor jeg lige var færdig på efterskole, og gik og havde ondt i maven, og var sådan oppustet, ubehag. Ja, så gik jeg selvfølgelig til lægen, som man jo gør, når man har det dårligt, og blev tjekket for alverdens ting og fik taget nogle blodprøver. Og så skulle jeg tilbage og ligesom få svar for de her blodprøver med min læge, hvor de ligesom fandt ud af, at min tal var 12 gange for højt. Altså sådan nogle proteiner, man danner, når man ligesom er intolerant.
Ja, siden der, omkring 17 år, der har jeg simpelthen ikke rørt det. Altså gluten. Ja, Ja, for du er jo glutenallergiker, ikke? jeg er nemlig glutenallergiker. Og hvordan har det indvirket på dit mælkeforbrug? Jeg har sagtens kunne drikke mælk. Ja. Så, altså, Så på den front har det tak ikke for haft det store, hvad skal man sige, tab om dit mælkeliv. Ej, det er selvfølgelig ærgerligt, at jeg ikke kan spise brød og så videre, men altså i forhold til mælk har det været altså, helt fint. Ja. Okay. Ja, fedt. Men det bringer os jo lige så stille videre faktisk til dagens mælk. Som vi jo har glædet os til, ved jeg, drenge. Jeg rækker lige ind over her. Og som man kan se forrest på kameraet også, så er det altså en Thise økologisk Jersis sødmælk. Ja. Vi skal prøve kræfter med i dag. Thise reklamerer blandt andet med, at der ikke er nogen soja i fodret. Vi har en fedtprocent på 3,5. Og det er jo altså Sweet spot. Det er jo det der, man er gerne vil være. Et rigtig godt sted at være. Ja. Hvordan ser ernæring ud på den her mælk? Jamen, vi har et næringsindhold med 66 kalorier per 100 gram. Det er meget pænt. Det er altså flotte tal, synes jeg. Skønt. Virkelig godt. Er den homogeniseret? Niks. Nej, det er det fantastisk. ikke. Dejligt. Og faktisk også 3 hjerter på bedre dyrevelfærd, det kan man sikkert ikke se, men så køerne har det godt. køerne har det Det er nemlig skønt godt. at høre jo. Ja. Hvad mere kunne ønske sig? Så jeg tænker bare, at vi åbner faktisk. Og drenge vil sige, kunne I ikke tænke jer at tage jeres glas? Meget gerne. Nu du byder så pænt, Julius. Så hælder jeg op. Ej, og den har en god kulør. Rigtig flot. Ja, I kan jo eventuelt lige lugte lidt til den. På næsen, den har en meget, den er meget mælket på næsen. Ja. Det tegner rigtig godt for os, synes jeg her. Så umiddelbart, Og så inden I smager de her, så skal vi ikke bare lige sige skål. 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 Fornøjelse at være her hjemme i dag, drenge. Det er det. Ja, lige meget. Og læg mærke til, Læg mærke til fedtet i glasset. Det er gode gardiner. Ja, det er virkelig smukt. Rigtig typisk for en, altså, kommer tydeligt frem her. typisk for en sødmælk, at den ligesom har de her flotte, hvad skal man sige, krystalagtige rester. Marmorering. Drikker, kan man næsten kalde det. Ja. Og den har jo også sin karakteristiske lidt søde smag i det. Også det er navnet sødmælk kommer, men det er virkelig en lækker detalje, synes jeg. Også noget, der træder dejligt igennem, når man drikker kaffe især. Den får en naturlig sødme fra mælken. Ja. Og virkelig den her Thise sødmælk, hvor man virkelig kan smage den her søde profil. Ja, den er virkelig dejlig. Ja, og nu er I jo allerede sådan set godt i gang, drenge, men kan I ikke prøve at fortælle lidt om jeres oplevelse af den her sødmælk? Jamen, jeg vil jo våge påstå, at det her, det er sødmælken. Altså, især Thise Jersis sødmælk, der er ikke nogen, der slår den. Arla, de gør et ærligt forsøg, men de er ikke helt deroppe der, hvor man gerne vil hen. Og den er bare en god all-rounder. Jeg synes, den fungerer perfekt til stort set alle måltider, til alle tider på døgnet. Der er ligesom ikke rigtig nogen retter, den ikke går til. Det er også ligesom, hvad skal man sige, svært at få for meget mælk eller mælkeprodukt. Ja. 100%. Det er en mælk, man altid vender tilbage til, den her mælk. Ja. Altså, Man ved ligesom, hvad man får. man ved, hvad man får, og man ved, at det er exceptionelt godt. Ja, det er Jeg vil faktisk sige, at der er ikke andre mælke, der ligesom når den her mælk til sukkerholden. Den fylde, den har inde i munden, er jo helt fantastisk. Den er også ekstra god til stærk mad. Ja, og det er jo det, der er særlig gode egenskab ved mælk generelt. Og især sødere mælk, altså jo sødere, jo bedre. Ja. Som jeg altid siger. Det kan jo være, at man en dag får en anden mælk, og man lige smager den, men jeg vil sige, det eneste, det tjener til, det er ligesom at styrke ind i troen på, at det her, det er den ultimative. Ja, og det er faktisk nogle gange, når man ligesom, hvis der ikke er, altså Gud forbyde det, der ikke er mere sødmælk, så man begynder at drikke letmælk måske, eller hvis man er helt gal på den, minimælk. Og man så vender tilbage til sødmælken, så har den jo en forstærket sødme, og en endnu dejligere karakter, hvor man virkelig, den er endnu mere til stede end bare før, hvor, når man drikker den hver dag, så man vender sig på en eller anden måde lidt til det, selvom man altid nyder den. Det er klart. Ja, det er rigtigt. Ja, og hvis man så måske skal grave lidt dybere, hvornår vil I kunne finde på at drikke altså sådan en sødmælk her? Altså, jeg kan personligt rigtig godt lide en fyraftens sødmælk. Ja, jeg er også meget på den. Jeg tror, jeg drikker i virkeligheden meget mælk om morgenen, tror jeg, det er en god måde for mig at starte dagen på. Jeg kan godt lide at køre sådan
tricolør om morgenen, så et glas vand og et glas mælk og en kop kaffe. Ligesom have lidt af forskellige at vælge imellem. Ja. Og selvfølgelig, nu sagde jeg et glas, men det er jo velforstået, at der er et glas med mælk i, og så en liter på bordet selvfølgelig. Ja, det er klart. Ja. Jeg er klart en aftendrikker. Altså, jeg kan godt lide den der omkring 21. Gerne med en lille snack. Ja, den er altså også god. Ja. Snacken er lidt underordnet. Det er jo selvfølgelig mælken, vi er der for. Ja. Men det er klart, der jeg synes, den smager mest. Ja. Jeg kan også rigtig godt lide en aftenmælk, men også en natmælk Jeg kan skulle også lige rigtig tænke det, altså, fordi det er en rigtig god måde at få de her kalorier på, Ja. hvis man ikke har et stort måltid, man lige kan gå til. Så kan man altså altid lige tage 1, 2, 3, 4. Og det er jo nemlig 5 glas mange mælk. kalorier, der er i sådan en mælk der. Men når du siger en nat, hvor er vi så henne? Er det sådan en... Jamen det ligger jo alt fra spændet mellem klokken 12 om natten og klokken 6 om morgenen. Ja, der skifter det jo til at være en morgenmælk. Det er jo perfekt. Ja, Man kan sagtens tage den der, Ja. men så skal man ikke kalde det en nat. Nej, og det er jo meget interessant en diskussion, du faktisk træder ind i der. Ja. Fordi hvornår er det morgenmælk, og hvornår er det natmælk? Jeg vil jo personligt sige, at den skiller der klokken 6, men der altså... Det har der jo været meget debat om. Det har der været meget debat om, Skal der fordi siges. nogen vil jo mene, at hvis du står op klokken 5:30, Så er det jo ikke en natmælk. så vil det være en morgenmælk. Ja. Men der er jeg en natmælks purist, om man vil. Jeg vil sige, at det er simpelthen fra klokken 0 til klokken 6, ligegyldigt hvad. Og der, man kan jo også diskutere, hvorvidt hvis man står op 5:30, og man stopper om morgenen, eller man stopper Det er om nemlig natten. det. Ja. Det er nemlig det. Vi kender også alle sammen det at vågne op om natten og have træng til mælk. Ja, selvfølgelig. Det kender vi. Så det er jo ikke en morgenmælk. Bare Det er fordi- nemlig Nej, ikke det er morgenmælk, nemlig bare natmælk. fordi Det er man nemlig vågner der natmælk. klokken 4 for eksempel. Ja. Det er en meget, meget spændende diskussion. Men vi skal jo faktisk videre. Og det, vi skal videre til... Ja, vi kan jo lige... Skal vi lige åbne en? Skal vi tage lige lige tage et et glas til, bare lige glas for- mere bare Ja, for... God Ja. undskyld her. Det kan være, at vi skal have Man åbnet skal lige have fat i nummer Joe 2. derovre. Ja, vi skal have fat i Der nummer er sgu 2. ikke nok her. Skal vi tage en liter mere også? Ja. Der er nogen, der køber for lidt mælk ind. Det er, hvad skulle være, der sker nogle gange. Og mens der ligesom hældes op i glasset, kan jeg jo introducere, hvad vi skal til nu. Og det er en personlig historie for dig, Oscar, som vi jo har glædet os meget til at høre, fordi du har jo virkelig haft mælken helt inde tæt på livet. Ja, det er rigtigt. Så vil du ikke bare fortælle? Jo, men altså, jeg sagde jo i min introduktion, at jeg har drukket mælk i 20 år. Men det er faktisk ikke helt rigtigt. Fordi da jeg er omkring 3 år gammel, der stopper jeg simpelthen med at drikke mælk. Gud. Ja, Gud forbyde det, men det gjorde jeg simpelthen. Og drikker ikke mælk, indtil jeg er 7 år gammel. Hvor jeg kommer til lægen og får taget blodprøver. Og der ser de simpelthen, at mit kalkniveau er faretruende lavt. Shit. Jeg har simpelthen kalkmangel. Og der tager mine forældre et valg om, at fra dag af, der skal jeg drikke mælk. Hver dag. Men hvilken mælk? Det er jo sådan, at det starter med sødmælk. Faktisk starter med sødmælk, og går lidt over i en letmælk, men jeg kommer tilbage til sødmælken her i min senere år her. Men det har ligesom... Jeg har et helt specielt forhold til mælken på grund af den her historie, fordi den har ligesom været min vej tilbage til livet. Jeg var Det er smukt. et meget svært og mørkt sted. Og der har den her klare og lyse mælk været min vej tilbage Selvfølgelig. og ud af mørket. Var der ikke også noget med, at du på et tidspunkt havde oplevet noget med at blive udskammet for at drikke mælk, hvis jeg husker rigtigt? Jo, Og det er jo noget svineri eller noget. det er også rigtigt. Ja. Der er, det har I måske prøvet, jer der også drikker sødmælk. Nogen, der mener, at det er ulækkert at drikke sødmælk. Ja, men det... Og jeg kan Der ikke må lige at tage sige fejl. det ord, fordi det ligger så langt fra sødmælk. De 2 ord skal aldrig indgå i en sætning Altså, sammen, mindre der er det ikke imellem. netop. Men der er nogen, der vil mene, at det altså ikke er særlig lækkert at drikke sådan en sødmælk her, og har endda fået at vide, at man simpelthen, at det simpelthen er direkte farligt i forhold til at udvikle en masse følgesygdomme at drikke mælk, men det er fuldstændig forkert. Og det vil vi jo gerne også arbejde på i den her podcast, ligesom at få, hvad skal man sige, hjælpe folk til at finde rundt i, hvad der er, altså finde hoved og hale i, hvad man kan stole på af de mælke. Men også det tabu, der er omkring det. Også tabuet, især tabuet omkring det, der er. Altså, Ja, det er jo at det, drikke vi ser som sødmælk. en lidt barnlig ting at drikke mælk, hvilket Ja. altså, det er jo egentlig ikke rigtig noget, jeg kan overhovedet forstå. Overhovedet, nej, heller ikke mig. Nej. Vi skal jo faktisk til at videre, men vi bliver over hos dig,
Oscar. Så, fordi du har jo faktisk taget en mælkequiz med til os. Det har jeg. Ej, hvor skønt. Det har jeg. Fantastisk. Altså, det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at mælken spiller en stor rolle i vores liv. Men det er der også andre mennesker, hvis liv den gør det. Og en af dem, det er Victor Axelsen. Dobbelt OL guldvinder i badminton. Ja. Og flere gange verdensmester. Fantastisk. Og så kan man jo spørge sig selv, hvilken type mælk han foretrækker. Ja. Det er jo spændende Ja. at finde ud af. Ja. Og det har jeg jo undersøgt. Jeg vil gerne give jer nogle valgmuligheder. Ja. Og så kan I ligesom Spændende. quizze. Jeg tror allerede, jeg har en god fornemmelse om, hvad det er. Så de 3 valgmuligheder, I får, det er A. Sødmælk, B. Minimælk, eller C. Plantemælk. Der er det jo meget... Er det en uspecificeret? Det er en uspecificeret plantemælk. Okay. Han kommer jo fra det vestjyske, er det ikke rigtigt? Det må du simpelthen ikke spørge mig om. Jeg har kun forstand på mælk. Ja, okay. Nu når han er Han sådan bor jo i Saudi-Arabien, vil jeg sige. Man kan jo sige, Nej, i Dubai, undskyld. Nej, ja. man kan sige, han bevæger sig jo meget, tænker jeg, altså som atlet på højt plan, og der er det jo vigtigt, tænker jeg, at få noget fedt indenbords. Ja. Og der har vi jo sødmælken. Samtidig kan man også sige, at hvis han går så meget op i sin krop og sin sundhed og sådan noget, at han vil ty til minimælken. Ja, der vender du. Hvor længe har han drukket mælk? Er det noget, han har gjort igennem hele sin barndom, eller er det ligesom et nyt påfund, han har? Du tænker, om han har et nostalgisk forhold? Ja, men jeg tænker også måske, fordi plantemælk er noget, vi har set i nyere tid. Ja, hvis han har haft et forhold til mælk længe, er det jo... Altså, kan han jo ikke gå tilbage Så kan han jo ikke gå til plantemælk. Det ville være helt forkert for ham, tænker jeg. Så kan godt udelukke den nemlig. Det er rigtigt. Ja, der vil jeg lade jer tænke lidt over den, fordi... Okay. Ja. Jeg tror altså også minimælk. Men skal vi svare samlet, eller? I må gerne svare en af gangen, synes jeg. Okay. Vi starter med Ludvig her. Spændende. Jeg siger B, minimælk. B, minimælk. Ja, jeg siger også B, minimælk. Jeg siger simpelthen sødmælk. Okay, men altså så, jeg prøver plantemælken. Ja. Det rigtige svar, det er simpelthen plantemælk. Nej! Hvilket er meget, meget skuffende, synes jeg. Men det kan jo ikke... Der synes jeg faktisk, at du begår en fejl her i at kalde det mælk. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Jeg ved godt, det er jo en meget spændende diskussion, men for det ikke skal blive... Det er jo faktisk fuldstændig forkert at kalde det plantemælk, men det kalder han det simpelthen selv. Nej. Okay, det er blot en citation. Og grund til, at jeg ligesom bryder ind, det er, fordi det kan blive nemlig en meget, hvad skal man sige, giftig diskussion, som vi jo vil være rigtig glade for at kunne tage på et andet tidspunkt. Men bare for at... Det er bare for lige at sige, at det er jo... Det har måske I også lagt mærke til for nylig kommet frem, at rigtig mælk er jo altså sundere end plantemælk. Ja. Det er rigtigt. Ja. Og derfor så må man sige, at Victor Axelsen jo måske kunne profitere af at skifte sin mælkevalg. Helt sikkert. Og i hvert fald har han drukket meget plantemælk, også mens han vinder de her ting. Så må man bare sige, at det er rigtig, rigtig flot, at han har kunne vinde det. På trods af, at han har drukket plantemælk. Ja. Når du ikke... Altså, det er også, jeg føler bare, der er et eller andet mærkeligt, hvis han bare drikker plantemælk sådan bare råt. Et glas plantemælk om dagen. Nej, det er råt. altså råt, sådan ikke i kaffen eller noget, bare et glas. Det er jo sådan en mærkelig... Det er jo sådan lidt som at drikke saltvand på en eller anden måde. Ja. Det er sådan bare meget malplaceret. Ja, og så skal man også spørge sig selv, altså det er jo i Dubai. Hvordan ser Dubais plantemælk ud? Det ved jeg. Ja, men det er også det, hvad for en... Men drikker han for noget plantemælk, ja. Vi skal skrive om en DM. Det kan være, at i næste episode skal jeg se, om jeg kan finde noget mere research på det her emne. Ja, det vil være meget interessant. Vi sender ham også, vi skriver lidt til ham, tror jeg. Jeg tror, vi skal en ven af programmet. Men en ven af programmet, det er helt sikkert. Men en anbefaling til ham herfra om at skifte hans mælkevand. Ja, 100%. Helt sikkert. Og meget i tråd med det, du faktisk lige siger der, Oscar, så skal vi videre til sidste punkt på dagsordenen for i dag, og det er simpelthen mælkenyheder, og der skal vi faktisk skifte herover, fordi det er dig, Ludvig, der har taget dagens mælkenyhed. Fantastisk, Ludvig. Der er en god nyhed til alle køer i landet, fordi at Katrine og Anna fra Bjerringbro Gymnasium har simpelthen udviklet en app, som kan en dating-app til køer. Wow, okay. Ja, som hedder Moo Match. Okay, godt navn. Godt navn. At køer simpelthen kan matche med hinanden inde på den her app. Ja. Det må kun hæve dyrevelfærden, tænker jeg. Det tænker jeg også. Ja. Mælk. 100%. Og det er grunden til, det er blevet lavet, er for at undgå incest mellem de her køer. Ja. For de kender jo ikke deres det begår de så meget i, eller? Ja. Det er jo meget tabubelagt.
Ja, det er selvfølgelig. i køernes verden. Ja, Ja, det er ja, klart. ja. Det er Det er klart. ligesom islændingen. Ja, netop. Ja. Ja. Fedt. Det er et virkelig godt initiativ. synes Det jeg. er et rigtig godt Vi initiativ, kan få og noget. jeg har også læst den her artikel. Det er jo i forbindelse med en konkurrence, en forskerkonkurrence, forskerspirkonkurrence i gymnasiet, og vi håber rigtig meget, Der hæpper vi jo personligt på... at de tager den. ja, Selvfølgelig. på Fordi Mumax. det er jo, altså, mælkebranchen er jo en branche, hvor der sker meget lidt udvikling. Bortset fra urmælken har jo været den helt store Ja, her på det det er seneste, rigtigt. men Der ellers er- har der været relativt lidt udvikling Ja. inden for de... Men det er rigtigt, der sker mange spændende ting. Og specielt i køernes dyrevelfærd, der er jo mange ting, Der sker mange spændende det er ting, rigtigt, og Og det er jo vigtigt. det er meget Det er vigtigt. rigtig vigtigt. Ja. Ja, klart. Altså, Vi ellers støtter så er jo vi- dyrenes velfærd. Ellers er vi ikke siddet her og drukket mælk. Nej, hvis ikke det er, nej, fordi nej. de kører der. Nej, Så længe de har det godt, at de så har har det jeg godt. det godt. Og det er også derfor, vi Ja. altid vælger en trehjertet tise Ja. økologisk. Man kan jo smage, at koen har hygget sig. Det kan man. Ja. Det kan man. Ja. Det kan man. Og det bliver faktisk de sidste ord, fordi det var simpelthen alt, hvad vi havde tid til i dag. Så jeg vil sige tusind Fantastisk. mange gange slags tak til mit mælkepanel. Det er os, der takker. Så lidt, det er også Ja, en tak. det var Ja, simpelthen så hyggeligt. Det er også Og tak til dem, der lyttede med. Ja, tak for jer. Tak. Fedt. Vi ses næste gang. Vi ses næste gang.